Det er ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt. Fuck, hvor er det nice det her. Episode 5. Lars. Why face? Hov. Lars, for lige. Otto? Hvad? Nå, vi skal den her episode hedder Farmen. Og ja, vi har fået installeret et plugin, som er, hvor vi bare kan lave alt muligt lort på. Hvis jeg lige tager, hvor er den facing, den kan jeg så ikke tage på igen. Så tager jeg lige, så holder jeg stenen i hånden, så siger jeg, skråstreg BH hand. Så jeg tager så, og så er man bare nice. Men lige nu så skal vi have dødt. Jeg hjælper dig. Boom. Bare lige gøre det rigtigt. Google for the love. Ej, skal farmen være ude af det der? Ja. Skal den ikke være ude af det der stenhegn? Jo, men det skal være over det der. Nå. Og den anden farm, den skal være lidt white fish. Kan jeg lige få nogle af de der sten? Jeg har ikke nogen. Nu har jeg plads tilbage. Giv med! Og så prøv at lade, vi laver lige den her på en lige række. Prøv at lade på. Lars, det er lige meget. Prøv nu bare på små. Nej, gider ej. Nu er det givet så. Hvad er det, vi skal lave om? Prøv at den skal... hvis den der er, den er der. Nej, det skulle da forkert. Nej, eller prøv så... Jamen, så er den der over også forkert. Nej, for den skal stå lige her. Nej, ikke der. Den skal stå... Jo, det er også der, hvor den anden står. Den skal stå lige her. Ja. Den skal stå lige her, Lars. Nu op, far, okay? Far, lad lige være. Sluk døren. Du lige nogle sten, Lars. Jamen, for fuck. Nej, men Lars, den er jo rigtig. Den skal være der. Det er en skid. Jo, en skid. Nej, fordi den... Nå. Det er grimt. Ja, så skal du også sige, at den anden er grim, fordi den står på den samme. Nej, ikke mere. Fint, så ryk lige den der anden. Den her, som jeg har lavet. Men det her skal ikke rykkes. Giv mig lige nogle sten, ellers kan jeg ikke lave det. Lars, hvad laver du? Ja, det skal nu... Nej, prøv at se, den skal være på den eneste. Det er jo lige præcis det, jeg lavede der. Nå, ja, men det var også det, jeg var i gang med at lave. Jeg lavede det bare på den yderste her. Kan du ikke lige give mig en af dem? Eller bare nogle af dem? Bare en stik eller sådan noget. 11, okay, tak. Jeg laver lige halve ting af det her. Halve? Det skulle da man. Det er ikke det, man laver det ud af, Lars. Sæt lige den der række. Hvad? Har vi noget cobblestone? Ja, mindre du kan mine. Nå, men har vi det? Jeg har ikke noget. Bob, så har vi næsten ikke noget. Så går noget af mine. Jeg har 3. Jeg har 6. Bare giv mig dem. Okay. Der. Jeg no. Lad mig lige se, hvad fanden. Jeg laver lige... Jamen, prøv, skal vi ikke også lave sådan nogle halve? Du ved, sådan så rigtige... Jo, men det laver man ikke ud af det. Det er jeg i gang med at lave. Jo, men det gør man jo. Prøv at se, jo. Det er dem her, jeg mener. Nej, dem der skal man ikke lave. Det er ikke. Nej, han har dem her. Ja, men her har han dem her. Nå, det behøver vi ikke helt. Jo, så kan man nemlig sådan gå. Bare gå i hoppe. Det kan man jo også. Jeg hader hoppe. Det kan man jo også før det. Lars, det kan man jo. Man kan også gå. Jamen, hallo.
Nu gør jeg hvad? Grimt. Har vi 36? Men så aber vi efter gæks. Det er jo ikke sjovt. Nej, det gør vi jo ikke. Ikke på vores farm. Jo. Det gør vi jo. Jamen, hvad skal vi så lave det ud af? Jeg vil bare gerne have sådan, så man ikke hopper. Det gør man jo heller ikke alligevel. Jo, prøv at se. Nej, men jeg er der ikke. Ja. Lars, man hopper jo ikke alligevel. Nu kæft, dit fucking lorteprogram. Man hopper altså ikke alligevel, Lars. Du behøver ikke hoppe. Bare for at have det der. Lige se der. Så laver du bare det. Grimt. Der skal den også være. Undskyld. Nå. Okay. Sådan der. Så skal vi gøre det. Har du egentlig spist den der gulerod? Hvad for en? Der lå bare på et tidspunkt sådan en gulerod i en chest. Nej, det har jeg ikke. Diamond! Har du diamond? Ikke en skæ. Hey, vi skal jo have vores diamond for det gamle hus. Nej, det ligger der allerede i. Nå, det glemmer jeg helt sådan. Lad der. Au for satan. Jeg dør, Lars. Nej, jeg dør ikke. Hvor er du ond. Smooth. Ja, okay. Det skal også være i midten der, ellers er det jo grimt. Ja. Watch it. Der. Ba-ba-da-bam. Nej, ja, okay. Ba-ba-da-bam. Sådan der. Hey, jeg går ned og miner, og så kan jeg nemlig give alle stenene til dig. Jeg har fået en masse sten. Meget. Nej, jeg er ikke særlig meget tilbage. Jeg tager bare jeg hakker bare window. I face. Den er sej, den her, fordi jeg har kun et mad tilbage. Det er godt, at vi er med at bygge farm. Et mad? Nej, en kyllingebo. Nej. En kylling. Nej, jeg gør også lige sådan der. Go for the Lord. She no good for me. Sådan der, nu kommer den. What? Den er jo på fuld hyper. Ad. Altså min mus var på fuld hyper. Hyper, det hedder altså ikke hyper, Lars. Hvad hedder det så? Jeg aner det ikke, jeg ved bare, det hedder ikke hyper. Hyper. Nej, så sensitivitet, det hedder det i Minecraft, når ens mus, når man sådan kører hurtigt rundt på engelsk, så hedder det sensitivity eller sådan. Det gør du. Sensitivity. Prøv at se. Ja, men jeg ved. Prøv at, det hedder sensitivity. Sensitivity. En skid, det hedder det ikke. Jo, det hedder det på engelsk. Nej, det hedder det, man udtaler det anderledes, men det hedder ikke sensitivity. Så det er jo fordi, du... Det er det, der står. Man udtaler det bare anderledes. For the love, she no good to me. Grus, for hvor du lever.
Okay, nu And tror I jeg. don't know at your man. You know. Skorstreg. Det er meget koldt. Så giv mig lige 2, eller ja, 2 2 sten. Jeg har 1 stack og 36. Det er så meget det, jeg havde. Jeg skal bare... fucking the ass, man. Så har jeg you, you are the nej, det var jo ikke det, jeg skulle lave. Jeg vil gerne lige sige det her. Why are you dirtface, man? Hey, jeg gør lige noget. She don't talk to me. Prøv at se. Bum, bada, bum, bada, bum, bada, bum, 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 bum. Bumle. Yes. Bumle. Hey, der skal være en indgang. Jeg har sådan en her. Ad. I have said it, man. Lav lige en til. Hvor fuck have I don't lavet bare det normale. Hey, hvor stenet, når du er i gang. Dum. Gætter bare på, at vi skal. Ja, okay. I have a nice stick. That was good to hear. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Har du taget alt stenet? Alt stenet, nej. Altså alt det, der var brændt? Nej. Det er sygt. Det er fucking klogt, det der. Du sidder bare... for fuck. That you brought me to. Don't say my worry, my worry. Too much will I... Au, for... Den slår mig! Nå. I don't wanna be bange for noget. I don't wanna be a bitch. Nej, I don't wanna be bange for noget, sagde jeg. Ej, Lars, altså. Ja, jeg dør ikke lige om lidt, så. Mærkeligt, at man ikke dør. Oh my god, det er bare så fedt, hvis man døde. Ej, Lars altså. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Lad lige være. 13, 14, 15, 16, 17. Det gør ikke noget. Hvad? Ikke noget. Jeg sagde bare, det gør ikke noget. Want me to, you have the biggest asshole in the world. That was so. Du sidder ved din mor og tænder et bål. Mor, hvorfor... Nej, Lasse, hvorfor er du så grim?
Du var da helt vildt. Nej, Lars, for helvede, de skal sgu da ikke være der. Det skal ikke være 2 engang. Er du stiv? Nej, sådan så man kan gå begge veje, mand. Nej, fordi det så kommer til at ødelægge hele farmen, så det skal vi ikke gøre. Okay, mand. Og jeg mener, at det kommer til at ødelægge hele farmen. Man, I just do this, man. I don't wanna do it, man. Just don't poke, man. One ass. Oh, fuck. Det er mærkeligt, det her. She don't talk to me. Hvad er det? Hvad er det her? Jamen, jeg er måske i gang med at lave det, ikke smart? Hvad fuck laver du? Ups. Jeg laver det i den anden side, så. Nej, for det har jeg lavet. Fy, hvor Jeg ulækker. er god folder, mand. Din klam lort. Fy, hvor ulækker. Okay, det vi gør. Altså, det vi gør, ikke? Altså... Det vi gør, No. det er... Døde du? Jo. For chok's sake, man. I don't want it. Så tænker den. Jeg finder mig lige op, Lars. TP. Du kan nok bare skrive home, og så... Det gider jeg ikke. Nå. Jeg tror, der er TP. TP 8 L. Altså, tak for det, eller hvad? Ja, jeg forstår det sådan heller ikke, at man kan TP i toiletpapir. Føj! Og så? Ja. Ikke noget. Det er bare så lækker. You are so angry. Fuck, sick, man. Fuck for det nok, man. Nej. Det går ondt, det der. Jeg laver en spand. Du var min ven. Booster var en booster lort. En boosters lille verden. Booster, du må ikke lege. Booster. Hvorfor kan du gøre en fed spasser? I love this. I love that you. Siger Daniel. Siger Daniel. Oh no, how much is it? Fuck, den her video er bare gået stærkt, mand. Fuck, det var sindssygt face, mand. Fucking lort, man. TP mig, når jeg siger til, okay? Okay. TP mig ikke. Fuck, hvor nice det der. Jeg nåede lige godt at have noget, så køllede det mig lige i fjeset, ikke? Ikke så lækkert, det. Det er rigtig lækkert. Hallo, mit vand forsvandt. Mit vand forsvandt. Hallo, Lars. Hallo, hvad? Hallo, hvad? Mit vand forsvandt. TP mig nu. Jeg døde. Lad være med at TP. TP mig. Vores power, Lars. Nu kan vi ikke claime Hvad mener du? ens power. Hvis man ikke har noget power, så kan man ikke claime. Nej, vi har nok ligesom heller ikke installeret claimer. Jo, man kan godt claime nu, det ved jeg. Fordi jeg døde. Fuck. Hjælp. Okay, skal jeg så bare skrige? Nej, for vi ved jo ikke, hvordan vi skal claime. Skråstreg. Claim, skråstreg, PvP. Site. Prøv vi også få installeret den her mod. Se, det er fordi, vi har lavet en faction. Prøv så siger man skråstreg. Faction. For fuck. Spis noget mad, din. Okay, sådan der. Hjemme. Dør. Stemmer. Jeg dør. Stop. Gå væk. Gå væk. Har du overhovedet tænkt på dig? Ja, og sindssygt. Der var bare en luder, der gik efter mig. Oh my god. Hallo, dit dirt hoved, mand. Her, du får lige et dirt. Nej, jeg har en masse dirt. Jamen, så tag lige BH hand, mand. Og du skal have det i hånden. Ellers så dør du right in face.
Man kunne også bare tage sådan et træ på hovedet. Kan man også tage pile på hovedet? Hey Lars, du skal lige slå monster til. Det har jeg nok også gjort. Nej, det har du så ikke. Hvorfor der? Jo, det har jeg, fordi jeg har glemt, da du sagde, at jeg skulle sætte dem op fra. Men hvorfor er der så creeper og alt muligt shit? Ja, du sagde, at jeg lige skulle sætte det til. Fuck, jeg blev ramt af en lille ud. TP mig! Ups. Sådan der. Oh my god, oh my god, you know my god. Døj! Protections! Døj, hvornår Shit, dør den der shit? TP mig! Jeg dør! Okay, Lars, jeg dør nu. Gå ind i huset, fordi så spawn. Så kan du bare sige home, og så Lasse Sobo. Hallo, der er mange, der siger Lasse Bo, men det hedder jeg altså ikke. Jeg hedder Lasse Sobo. Næh. Lasse Soko. Jeg dør nu. 3, 2, 1. Nu! Tak. Nu gik det der lort væk. You dirt fish. Why are you fake? Okay, nu skal den der fucking dø. Jeg bryder mig ikke om, at... Fuck, det ser fake ud. Nå, men jeg glemte at sige, at jeg har fået nyt skin. Oh my god, jeg lavede det sådan lige om her i morges, som er Otto. Bare så dejligt. Nå, det er for en grim. Nej, bare så. Jeg ved så meget, hvordan jeg skal lave min trøje næste gang. Wow. Huja, fuck it. Fuck Hov, det var episode 6. Fordi der er gået 22 minutter. Episode 6, og Hallo Lars, du har måske ikke taget monsterne fra. TP mig! Episode 6. For helvede, Lars! Det er du... Hallo! Episode 6 med farm. Ses!